Tenna, hvad har kryoterapi gjort for dig? I dag er min 3. behandling, men allerede efter første behandling for 6 dage siden, der bliver jeg stort set smertefri. Eller fuldstændig smertefri. Jeg har døjet med noget nedslidning og noget belastningsskader i blandt andet ryg og skulder. Og jeg har førhen vokset, og jeg styrketræner meget, og jeg har ikke kunnet styrketræne et stykke tid på grund af betændelse i mine skulder. Men det kan jeg nu. Yes, det er bare så skønt. Og jeg har ikke haft nogen smerter i min ryg siden første behandling overhovedet. De er helt væk. Og jeg kan sidde lige ret op og ned. Det kunne jeg ikke før. Og jeg vågner ikke med smerter om morgenen heller mere. Så vi fortsætter.